Tror du, den har været der, Bastian? Jeg kan ikke se nogen. Derovre. Der! Jeg kan slet ikke se nogen gave. Kan du se en gave? Ja, her. Var den lige der? Tror du, det er mor, hun står op i dag? Den er lidt svær at pakke ud. Lidt. Hvad tror du, det er, Bastian? Jeg kan ikke. Ved du det ikke? Nej. Så er det da spændende. Ja, du kan godt se. Så skal du skynde dig, Theresia. Hvad er det? Nej! En pakke! Ej, hvor er du heldig! Jeg har fået sagt til herude. Det gør jeg, Bastian. Jeg vil ikke høre, du gør det. Det er provisak. Bastian? Jo, Bastian? det er sådan. Bastian, jeg vil meget gerne tage den af. Det er ret god. Kom på se. Ja, Er den fin? nej, det kan Sådan. Bum. du spiser dem her. Ja, hvad er det for nogen? Hvor er det så? Hvad siger en panda? Nå. Den er godt nok sød og lidt tyk. Kan en panda løbe? Kan den ikke det? Det er bare fede. Hvor sidder en panda hen? Eller sover en panda hen? Det sover fra min mor. Det er fra mig fra. Det er far. Okay. Det sover med mor og baby. Hvorhenne? Sov op i træerne, Bastian. Der er sådan her. Gør det. Ligger den så ned sådan der og sover? Jeg har det. Kuk. Nupse. Hvis jeg laver mange lorte med. Den laver nok en lort om dagen, tror du ikke? Eller laver den mere? Ja. Vi kigger ikke på mor og fars seng. Ja, vi går derhen og kigger på den.